Hej hej, Susanne Jensen her, master i overgangsalderen med speciale i kroppens sprog og kinesisk medicin. Jeg føler mig mega heldig i dag, fordi jeg har fornøjelsen af at lave et interview med Maj Wismann, som har årslang erfaring som seksolog og parterapeut. Noget af det, jeg rigtig gerne vil belyse, det er jo den sårbarhed, der både sker i overgangsalderen, når vi kvinder lander i kriser som angst, stress, depression, brystkræft, underlivskræft eller andre sygdomme, så er det jo, vi går i ren overlevelse. Så hvordan takler vi i virkeligheden det? Noget af det, Maj Wismann er hammerdygtig til, det er simpelthen at sætte ord på alt det, der sker. Fordi når vi lukker ned og mister vores identitet som kvinder, hvem er vi så? Hvad sker der i virkeligheden, når vi lukker så meget ned for vores underliv, at vi også glemmer at involvere vores mand? Hvordan påvirker det vores parforhold? Og noget af det er Maj Wismann rigtig god til at belyse. Så det bliver ikke mine ord i dag, fordi jeg pumper simpelthen Maj Wismann i dag for al hendes viden, som kan berige vores liv, for især os kvinder, som har mistet identiteten og skal finde tilbage til os selv igen. Men også her, hvor det er svært at tale med sin mand om sex, intimitet, kærlighed og få vækket alle de aspekter igen. Så mit første spørgsmål til dig, Maj, det er jo i virkeligheden, hvad er det, der sker med kvinden, når vi lukker så meget af for os selv, at vi ikke kan mærke vores underliv? Først og fremmest tak, fordi jeg må være med, og fordi du har tænkt på mig. Jeg føler mig meget beæret over at blive interviewet til at få lov at inspirere. Jamen, hvad er det, der sker? Altså, det er jo et kæmpe spørgsmål med et mega kompleks og nuanceret svar, så jeg kommer jo ikke til at kunne svare fyldestgørende. Men vores system fungerer jo på den måde, at når vi bliver overbelastet, så er der forskellige dele, der lukker ned. Vi ser det også fra stress-situationer, hvor at man i en helt almindelig samtale, også når man ikke er i krise med sin partner, kan opleve at få udløst en stressrespons. Når stressresponsen bliver udløst, så lukker dele af hjernen ned, og så kan vi ikke længere kommunikere effektivt. Vi kan ikke forstå vores partner, og vores partner kan ikke forstå os, kan man sige. Vi kan ikke gøre os forståelige, så kommunikationen bliver uhjælpsom for os. Og det er sådan specifikt det, der sker lige nu i minuttet, når jeg står her og har en konflikt med min partner. Og derfor gælder det altid om at få kroppen i ro, fordi så åbner hjernen op igen, og så kan vi faktisk kommunikere empatisk, omsorgsfuldt, kærligt, effektivt. Gør os umage med at forstå og blive forstået. Men når vi taler kriser over længere perioder, så er det lidt den samme mekanisme, kroppen har. Den prioriterer, hvad der er vigtigt. Og det vil sige, når kroppen er sådan lidt firkantet sagt, man laver på ressourcer, så lukker den ned for nogle ting, som ikke er lige så vigtige som æde, skide, sove, som man ville sige, hvis man var soldat, forstår mig ret, men de mest basale behov i bunden af Maslows behovspyramide. Og det betyder, at man kan opleve, at man lige pludselig ikke kan mærke det ene, eller mærke det andet, eller mærke lysten til et eller andet, fordi kroppen den prioriterer, hvad er vigtigt i den her situation, hvor jeg har begrænsede ressourcer. Giver det mening? Ja, bestemt. Det er jo også min filosofi. Så hvordan, jeg plejer jo at sætte mine kunder i gang med at lære deres krop at kende ved, at de skal træne. Men noget af det, som du er dygtig til, det er jo også lidt at sætte ord på. Så det her med, hvad er det, der sker, når kvinden trækker sig, og hvordan påvirker det i virkeligheden manden? Fordi du er vant til som parterapeut, hvor jeg primært arbejder med kvinder. Selvfølgelig kan jeg jo godt se, hvordan det har påvirket mit eget forhold at være i en lang krise og miste min identitet. Men noget af det, jeg ser, det er jo også, at man skal åbne op for sig selv, så man kan få italesat det. Ja, og når du siger åbne op for sig selv, så tænker jeg jo egentlig, at i et parterapeutisk rum, og noget af det, jeg underviser min egen parterapeutstuderende i, det er det her med at lære deres par at beskrive sig selv. Ja. Hvad er det egentlig, der foregår inde i mig? Fordi det, der sker i de her situationer, hvor den ene trækker sig, det er sådan set egentlig ligegyldigt, om det er en mand eller en kvinde, eller det er to kvinder eller to mænd, eller om det er, når man er 25 eller 75. Men det, der sker, det er, at når den ene trækker sig, så sker der et skift i dynamikken. Ja. Og vi mennesker er jo oftest sådan
software installeret, så når vores partner gør et eller andet, så kan vi blive utrygge omkring, hvad handler det om? Og den software, de fleste mennesker har installeret, det er, at man begynder at få negative tanker om sig selv. Det er nok mig, der er noget galt med. Eller man får, eller hvad har jeg gjort? Eller hvorfor synes hun ikke længere, at sex med mig er dejligt? Eller det kan også være, at jeg har taget det deroppe i det her, der skulle nok også røget nogle kilo på de sidste år. Måske synes hun ikke, at jeg er sexet længere. Altså det er sådan tankerne klassisk, man gør sig om sig selv. Så begynder man at gøre sig tanker om partneren. Jeg ved, om hun ikke kan lide mig mere. Jeg ved, om hun har noget kørende på sidelinjen. Jeg ved, om hun synes, at andre er mere spændende end mig. Og så begynder man også at gøre sig tanker om parforholdet. Og i samme kategori. Det er negativt, det hele. Så det, der sker, når den ene... og jeg så det, for eksempel, jeg har en master i seksologi fra Aalborg Universitet og uddannet i klinisk seksologi. Og der skrev jeg en afhandling om behovet for seksologisk rådgivning hos veteraner i PTSD-behandling. Spændende. Mega spændende. Og det, der er rigtig interessant her, det er, hvad er det, der sker med partneren til den PTSD-ramte veteran? Ja. Og det, der sker, det er en kæmpe usikkerhed ofte. Og vi ser det faktisk i rigtig mange sygdomssammenhænge, hvor eller livskrise, altså der, hvor man ændrer sig. Ja, ja. Og nu taler vi ikke ændre sig i jeg får mere energi og engagerer mig mere i min partnerretning, men man ændrer sig i en periode, altså man bliver måske mere indelukket, man trækker sig, man går tidligere i seng, det bliver sværere at komme op om morgenen, energien er lav, man synes ikke, man kan genkende sig selv, lysten, og det er ikke engang bare sexlysten, det er sådan en generel lysten til, ved at have pistache eller chokoladeis, det ved jeg ikke, altså meget kendetegn ved livskriser, og det, der er interessant her, det er, at det er stort set altid det samme, der sker over i partneren. Og det er en utryghed, der bliver aktiveret. Det er en usikkerhed. Og det er ikke sikkert, at partneren er mega skarp til at sætte ord på det, og sige, hey, jeg bliver sgu lige lidt usikker på, hvor er vi henne? Jeg kan mærke, at du har ændret dig. Jeg bliver sgu bange for, at du er på vej væk. Det er vidunderligt, hvis vi bare alle sammen kunne tale og kommunikere klart på den måde, men det er jo de færreste, der har lært det. Så derfor trækker partneren. Hvad siger du? Det er jo derfor, du er interessant, fordi ja. du ord på, så hvordan får vi talesat det i virkeligheden? Fordi at jeg tænker også med alt det, du ramser op i forhold til det vi bliver trigget af, så ligger der jo også noget skyld og skam i forhold til at slå til. Ja. Ikke? Jo, både for kvinden, men også for partneren jo. Ja. Ikke? Altså, og det, at når vi ikke beskriver os selv. Ja, så i virkeligheden er det, jeg hører dig sige, at i virkeligheden er det første skridt egentlig at beskrive sig selv. Og man kan sige, at første skridt er egentlig at finde mod til at beskrive det. Ja. Ja. Fordi det er jo tit det, der skal til først. Jeg skal ture og sige, jeg har det faktisk skidt for tiden. Ja. Jeg kan mærke, at jeg bare er trist. Og hele tiden fokusere på, hvad er det, jeg mærker? I stedet for at beskrive alle mulige andre. Lige så snart vi beskriver andre, og i særdeleshed vores partner, så kan det blive opfattet. Og særligt sådan en situation her, hvor man jo først begynder at beskrive det, når man har trukket sig, og partneren allerede er utryg og usikker, og relationen begynder at være sådan, jamen, hvis man begynder at beskrive partnerens adfærd der, som man ikke er interesseret, altså som den adfærd partneren har, man synes er mega træls, man må gerne synes det, det er bare forskellen af på, hvordan man kommunikerer det ud, ikke? Men så vil man skubbe partneren længere væk, så det her, det handler virkelig om at sige, hvad er det egentlig, der foregår inde i mig? Jeg kan mærke, at jeg bliver rigtig ked af det, når vi ikke længere har de gode, dybe samtaler. Der er meget stor forskel på at sige det, og sige, jeg kan mærke, at jeg bliver rigtig ked af det, når du ikke længere kan finde ud af at tale med mig. Og det kan godt være, at det sidste er mere faktuelt korrekt. Men det er også faktuelt korrekt, at den sidste vil give en konflikt og fjerne jer fra hinanden. Hvor at det er meget mere appellerende til partneren at sige, når vi ikke længere har de dybe samtaler. Jeg har virkelig brug for at finde ud af, hvordan finder vi ind til de dybe samtaler igen. Kan vi ikke prøve at tage en snak om, hvordan vi gør det? For jeg tænker, hvis jeg savner det, så savner du det nok også. Det er en helt anden dialog, man får, end jeg er skide træt af, at du går ud til din bil, hver gang jeg begynder at gå og sukke ind i køkkenet. Ja. Bare for at give et eksempel, nu karikerer jeg. Ja. Men det er den her med at beskrive sig selv, og det er sårbart, og det er jo ofte i de der yderpositioner, at vi finder ud af, hvor mega dårlige vi faktisk er til at kommunikere med hinanden.
Ja, præcis, og det kan jo være lidt tankevækkende, at man kan gå i mange år og føle, at man kender hinanden, og så kan man ryge ind i sådan en krise, hvor man tænker, wow, det er faktisk svært det her, ikke? Fordi man måske også har en krise med sig selv, men man vil egentlig gerne involvere manden i det. Men det handler jo også om, ja, nogle gange så vil vi ikke såre hinanden. Så nogle gange kan det være svært, så når ting er svære, så for ikke at såre hinanden, så er det måske nogle gange lettere bare at trække sig. Men det er jo der, hvor man må sige, pick your poison. Altså vælg din gift, ikke? Vil du have et distanceret parforhold, hvor I begge to er utrygge, og ingen får imødekommet deres behov og deres længsler, og der bliver ikke samarbejdet omkring det, der er svært? Eller vil du våge pelsen, stille dig ud på 10 meter ved dem, stå der og vippe lidt og tænke, oh my god, hvad har jeg givet mig ud i her? Ej, nu prøver jeg, nu springer jeg og siger, puh, jeg synes, jeg er så ked af det lige for tiden. Har du tid til en snak? Ja, så fint sat ord på mig, synes jeg. Ikke? Og så let, så enkelt, og alligevel svært for nogen, ikke? Altså, ja. Det er også svært for mange. Det er vigtigt Ja. at sige det her. Altså, det er jo det, jeg sidder og arbejder med. Jeg er lige gået ud af en parterapisession. Altså, det er herinde ved siden af det her. Nu sidder jeg har klinik, derfor jeg peger bagud. Men det er super svært at være sårbar. Det ligger på kommunikationstrappens 4. og 5. trin. Og normalt bevæger vi os op på trin 1 på small talk, trin 2 på informationer og fakta, trin 3 på meninger og holdninger. Det er faktisk der, de fleste par, de ligger. Ja, men det er jo også derfor, jeg synes, det er interessant at få dig ind, fordi jeg arbejder jo også med kvinder, hvor jeg siger, no more bullshit. Altså sandheden til dig fri, det er i virkeligheden, du får det fedeste liv. Så vi må tage os af det, der er svært og det, der er sårbart. Når vi gør det og tillader os selv at arbejde for det, så bliver ting jo bedre. Ikke? Jo, og der er vi også bare nødt til, at altså, der er ikke nogen regnbuer og enhjørninger her. Altså, der er jo også nogen, der har en partner, som siger, okay, det kan godt være, at vi er i et liv, ikke siger det direkte, men har det sådan, jamen, jeg er egentlig ikke interesseret i sårbare snakke. Jeg vil bare gerne leve, som vi altid har levet, hvor vi bare kører den af på overfladen, og så er det fint. Og nogle gange er det også der, man bliver skilt, for man må bare sige, vi vil noget forskelligt. Og det er jo også i livskriserne, at man finder ud af, jamen er vi egentlig et match? Altså, vil vi faktisk det samme? Og det er ikke særlig populært at tale om, men jeg ved, det er no more bullshit her, så er vi også nødt til at adressere det her og sige, det er jo faktisk i de sværeste stunder, vi i virkeligheden finder ud af, hvad vi er skabt af. Ja, det er, ja, hvis man arbejder med sig selv og går ind bag facaden og også er ærlig omkring det, og det oplevede jeg jo selv. Jeg var nødt til at sige til min mand, vi blev nødt til at gå fra hinanden og være væk fra hinanden, fordi at jeg nåede til et punkt, hvor jeg tænkte, er vi bare blevet de bedste samarbejdspartnere? Ikke? Eller, altså, jeg kunne pludselig ikke mærke noget kærlighed, og jeg synes, jeg var for ung til at ikke have kærlighed i mit liv. Yeah. Også sex og intimitet og nærvær, alt det, der følger med. Ja, så kan man også gøre, kan man blive nødt til at gøre sådan nogle drastiske ting for at finde ud af, jeg kan ikke leve uden ham, eller vi må gå hver til sit. Ikke? Men jeg vil selvfølgelig gerne tale for, at vi kan blive sammen, og det vil jeg gerne, fordi at oftest er det ikke kærligheden, der mangler, men det er mere snakkende og nærværet, og det, fordi det er svært at finde tilbage til intimiteten. Så hvad tænker du, at kan være den bedste vej til det? Nu var min jo drastisk. Det er ikke alle kvinder, der bare kan sige som mig. Jeg vil ikke leve et liv uden kærlighed og sex og intimitet og det, der følger med. Og jeg kunne bare gå. Men det er jo ikke alle, der har den ressource at sige det så drastisk. Så hvad vil du anbefale, der kan sådan lidt vække det? Altså, der er flere ting. Man kan sige, der er den følelsesmæssige intimitet, og mange kvinder, ved vi jo fra forskningen, oplever, at den fysiske intimitet kan være meget besværliggjort ved, at der ikke er en følelsesmæssig intimitet. Så jeg vil jo til stadighed plædere for, at en udtrykken sig selv igen, altså få gang i de gode samtaler, også selvom det er svært for måske noget hjælp til det, læse en bog sammen, whatever, altså som måske kan løsne lidt op for det, men det med, hey, vi skal have et parforhold, hvor vi er i forbindelse med hinanden, hvor vi kan mærke hinanden, hvor vi både er gode samarbejdspartnere og gode venner, men det er vi altså også inde i soveværelset. Men den fysiske intimitet kan for mange blive svær,
Og særligt kvinder ved vi, ifølge forskning, det betyder ikke, at der ikke er mænd, og det betyder ikke, at der ikke er kvinder, som ikke også har det på en anden måde. Men nu tager jeg hovedparten, der siger, at hvis ikke den følelsesmæssige intimitet uden for soveværelset, den er stærk, så bliver det faktisk rigtig svært at få vækket noget inde i soveværelset. Og der er jo ingen, der bliver yngre. Så vi må også sige, når vi beskæftiger os med kvinder, der er gået i overgangsalderen, så er der også mange, der oplever de her problematikker, der kan komme i forbindelse med østrogendroppet. Og den seksuelle, altså den fysiologiske, biologiske, seksuelle respons, altså evnen til at blive ophidset, evnen til, altså den bliver langsommere. Vi skal have mere stimulation i længere tid, som er kraftigere på den ene eller den anden måde med årene. Vi bliver sgu en gammel slidt motor, og det er okay, men vi er bare nødt til at tage hensyn til det. Og det vil sige, hvis man så både bøvler med den følelsesmæssige intimitet uden for soveværelset, og så kommer man ind i soveværelset, og så skal man faktisk både begynde at genopfinde sin seksualitet, eller lige vende sig til, at det går måske ikke så hurtigt, som det plejer, eller måske reagerer jeg ikke længere på det her, jeg reagerede på tidligere. Hvad gør vi så? Og så oven i det skulle ligge derinde, og ikke rigtig kunne mærke den følelsesmæssige forbindelse, så er det sgu op ad bak. Ja, bestemt, ja. Og det er jo også lidt det, hvor jeg oplever, nu ved jeg også, du er jo også specialist i kærlighedssprog, hvor jeg lidt siger nogle gange til mine kunder, I arbejder skudt på samme kærlighedsfrekvens. Ja. Så kan det jo blive svært, ikke? Så det er rigtigt det, du siger, jamen vi må skabe det her bånd ude på den anden side, inden vi går ind på soveværelset, ikke? Og selvfølgelig også være bevidst om, når vi må være åbne for nye muligheder, ikke? Ja, og også, altså jeg tænker sådan, der var engang en klog mand et eller andet sted i verden, som sagde, at forspillet starter lige så snart døren til soveværelset er lukket. Altså, og det er ikke inde i soveværelset. Altså lige snart samlejet slutter, starter forspillet. Så forspillet er alt det, der kører imellem de seksuelle møder. Og det vil sige, hvorfor er vi egentlig sammen? Er vi sammen, fordi det er praktisk? Fordi vi har et hus, der starter afbetalt? Fordi vi har børn og børnebørn? Eller, altså hvorfor er det, vi er sammen? Er vi sammen for, at vi skal få hinanden til at vokse? Vi skal glæde hinanden, vi skal få hinanden til at føle sig elsket, eller er det her egentlig bare et familievirksomhedsfællesskab, hvor at børnene er flået fra reden? Altså, hvad skal vi med hinanden? Og lige præcis kærlighedssprogene og venskabet i parforholdet, den følelse af, at min partner kan lide mig, den følelse af, og oplevelse af, at partneren engagerer sig i mig, er sindssygt vigtig. Og at min partner kender mig, det er sådan de 3 venskabselementer, vi ved fra noget af den forskningsbaserede parterapi. De 3 elementer, hvor godt kender min partner mig, altså kan jeg mærke, at min partner kan lide mig, sætter min partner pris på mig, bliver jeg anerkendt, værdsat, bliver jeg komplimenteret, siger min partner, det var fandme dejligt, du lavede aftensmad, så slap jeg. Ej, hvor var det sødt af dig, at du havde købt det der nede i Netto, som du lige så, der var på tilbud, du ved, jeg kan lide. Altså der faktisk bliver sat ord på, jeg kan lide dig, jeg kan lide det, du gør, jeg kan lide det, du byder ind med, men også den sidste, det der følelsesmæssige engagement. Når man lige siger, jeg synes, det var en træls dag, og partneren lige griber bolden og siger, hey, hvad så er det noget, vi skal snakke om? Altså, de 3 ting afgør parforholdskvalitet. Det afgør også, hvorvidt man ryger i stærke konflikter. Men der er simpelthen lavet studier, der viser, at par, hvor at man kan tale sådan lige kort og løst og fast om, hvad har lige drillet i dag, og hvad har været fedt, og hvad har været skidt. Når de ryger ind i en samtale omkring en uenighed, hvis de er dygtige til det der med at have de der små hverdagssamtaler, så bliver uenighederne meget nemmere at komme igennem. Yeah. Fordi når man mærker engagementet, så kan man jo mærke partneren, jeg kan lide dig, jeg interesserer mig for dig, jeg er nysgerrig på dig, og det tager jeg, den oplevelse, den psykologiske oplevelse, tager jeg jo med ind i vores snak om den her uenighed. Så det vil sige, at jeg har nemmere ved at holde mit nervesystem i ro, når vi er i den her uenighed. Det er jo ikke noget, man planlægger, det er jo bare noget, der sker ubevidst. Ikke også? Men så bliver konflikterne jo nemmere. Og det er bare, der er sådan nogle ting, der bare er godt at vide. Og når jeg mærker de her ting med venskabet, hvor at kærlighedens 5 sprog, den teori passer rigtig godt ind i kendskabet. Ikke? Hvor godt kender vi hinanden, og føler jeg, at min partner kan lide mig. Jamen, når vi kan mærke det, så er det bare nemmere at lige lægge hånden over under dynen hos den anden, eller lige gribe hånden, når den kommer, når vi er inde i soveværelset. Så parforholdskvalitet afgør ofte, hvad der også foregår inde i soveværelset.
Ja, det er jo lidt sådan en bold, der ruller rundt på mange planer og niveauer, kan man sige, ikke? Men noget af det, som jeg synes, der er rigtig godt, du får i talesat, det er jo netop det der med at være nysgerrig på hinanden, bringe samtalerne, fordi noget af det, som jeg også oplever, det er jo det der med, at mange lukker i, så samtalerne, de slet ikke engang kører. Ja. Så det er at bringe samtalerne tilbage, og i virkeligheden bare lære hinanden at kende måske lidt på nye, men også at åbne lidt for godteposen igen. Ja, og noget af det, der er rigtig interessant, er, hvordan får man så samtalerne til at køre? Jamen det gør man faktisk ved at gribe de små bolde, der bliver kastet i løbet af dagen, som jeg nævnte før med venskabsparametrene der. Altså når ens partner lige går igennem stuen og gnøffer lidt, eller siger, nå hold da op, det er dejligt vejr, at man faktisk responderer positivt på det. Fordi de her små verbale og nonverbale, i virkeligheden small talk eller ligegyldigheder, dem skal man overhovedet ikke kimse af. Fordi det, som forskningen faktisk viser på observationsstudier og videooptagelser af par, det er, at de par, der griber mange flere af de her oplæg til små, hey, er du der? Er du der? Er du der? Er du? Det er sådan nogle små check-ins, vi ubevidst laver med hinanden. De par, der griber flere af dem, de har nemmere ved at gå ned og tale om noget, der er svært. Så hvis det er svært at få gang i de dybe samtaler, fordi vi har været distanceret i lang tid, så prøv lige at lægge mærke til, hvad er det for nogle små interaktioner, I har i løbet af en dag? Og prøv i løbet af en 3-4 ugers periode, du behøver ikke engang dele det med din partner, men prøv at respondere mere positivt. Vær opmærksom på, når din partner kontakter dig med de her små ting. Og så respondere positivt, og så se, hvad det sker. Fordi det, der ofte sker, det er selvfølgelig bedst, hvis begge parter gør det, men det, der ofte sker, det er jo, at vores nervesystem bliver jo roligt. Og når nervesystemet bliver roligt, så er det trygt. Og når tingene er trygge, så er det nemmere at tale om det. Når jeg er tryg ved min partner, fordi min partner responderer hovedparten af gangene på de små tudelutter, jeg render og laver, så er det bare, kommer det helt af sig selv ofte, at jeg siger, jeg synes fandme, det var en åndssvag tekst, jeg skulle skrive på kontoret i dag, men får jeg nogensinde det kapitel færdigt til den bog, eller whatever. At de svære ting bliver bare nemmere, når det andet er på plads. Og der findes masser af mennesker, som siger, jeg hader small talk, jeg vil hellere de dybe snakke. Ja, det kan jeg godt forstå. Vi skal bare huske, at small talk, det er faktisk nøglen til et roligt nervesystem, som giver adgang til de dybere snakke. Ej, hvor var det godt sat ord på. For det er jo noget af det, jeg arbejder meget med i det hele taget, nervesystemet, ikke? Altså, fordi hvis vi har været i konflikt og i kamp og i flugt og alt det, så er vi nødt til at få ro på os selv, og så bliver tingene også lettere. Og alligevel er det her bare et svært emne mig. Det oplever jeg, selvom folk, eller mine kvinder får jo langt større kontakt til sig selv og deres krop, men det at italesætte noget, som måske har ligget i dvale, det kan jo være 6 år, det er lang tid nogle gange, at jeg oplever, at der er blevet lukket ned, fordi det er også svært, hvad skal man gøre, når man har været i krise, og hvor skal man starte, hvor skal man sætte ind, og det er jo også lidt som en snebold, der bare ruller. Så når vi kan gøre noget nemt og let tilgængeligt, så synes jeg bare, at det her, du lige har fortalt, det virker så dejligt befriende. Men det er så dejligt lavpraktisk, og det er også en af grundene til, at de parterapeuter, jeg uddanner, og de par, jeg sidder med, de par, som de sidder med, de er bare sådan, ej gud, det er jo små ting, jeg kan gøre i hverdagen, som faktisk påvirker nervesystemet, som gør, at det lige pludselig bliver nemmere at sidde tæt i sofaen, uden at vi har skulle tage alle de dybe snakke først. Nej, man kan faktisk gå andre veje. Ja. Og det er faktisk rigtig interessant, at vi kan gøre små ting for hinanden, som betyder meget mere, end den ene gang, vi tager på et weekendophold, hvor vi sidder på hver vores side af bordet, ikke aner, hvad vi skal snakke om. Altså, så det vi skal vide, det er, at det er de små ting i hverdagen, der gør den store forskel på den lange bane, nøjagtigt ligesom med tandbørstning, eller nøjagtigt ligesom med at beslutte sig for, at man går 30 minutter hver dag. Jeg kan love dig for, at det er fandme mange minutter om et år. Præcis. Altså, og det er det, vi er nødt til at tænke det på den måde, fordi det er også sådan, det fungerer med relationer. Den lille sms, du sender hver dag, når du spiser frokost til din partner, siger, hey, jeg kom lige til at tænke på det, jeg håber, du har en god dag, og en kyssesmiley. Hvis du gør det med variationer hver dag, når du er på arbejde, så har det faktisk en effekt ofte. Jeg er rigtig glad for at høre, at du netop siger de her små ting, fordi sådan er det jo generelt med vaner, når vi begynder at gøre noget, så kan vi få lyst til at gøre mere af det. Ja. Ikke? Så og når det er nemmest at lave får vi også noget tilbage. Ja, og det er bare nemmest at koble en vane på en eksisterende vane. Så det man, når jeg sidder og spiser frokost, så sender jeg en sms, eller når jeg,
Ja, jeg vil sige, når du sidder på toilettet, det er måske lidt upassende, men de fleste har sgu deres telefon med derude. Altså forstå mig ret, men så gør et eller andet. Altså det der med at begynde at sige, okay, hvad for en partner vil jeg være? Godt, min partner skal, hvis vi tager venskabets 3 parametre, ikke også? Altså kendskab, verbale udtryk og nonverbale udtryk for, om jeg kan lide min partner, sætter pris på min partner, synes min partner er dejlig. Og så det sidste med at gribe de her minikontaktforsøgsbolde, der bliver kastet. Hvad for en partner vil jeg være? Gud, jeg vil være en partner, der prøver at sætte ind på det her de næste 4 uger. Sådan lidt intensivt. Se, hvad der sker, hvis jeg prøver at skrue på det her. Hvad gør det så ved vores parrelation? Jeg gør det ikke for at forvente at få noget igen. Jeg gør det faktisk for at oppe mit eget game i forhold til at være en bedre partner. Så kan vide, hvad der sker. Må der ryger noget tilbage på mig igen. Vi kunne have en hypotese om det, men I kan jo gå ud og dataindsamle og se, hvad der sker. Ej, det elsker jeg bare, kan vide, hvad der sker. Det er sådan et udtryk, at jeg altid bruger, fordi vi ved det ikke. Men vi mister jo muligheden for at vide, hvad der sker, hvis vi ikke gør noget. Præcis, og der er det jo dejligt befriende, at man faktisk kan gøre nogle relativt små tiltag, og så vide, der er nok en rimelig stor sandsynlighed. Og jeg vil ikke sige altid, fordi det er ikke altid. Fordi nogle gange så har vi også en partner, som har alt sit eget shit at slås med, og som ikke er interesseret i udvikling. Og det må vi jo respektere. Men ofte så giver det altså en eller anden form for respons, som bygger på noget, fordi de her ting, vi gør, de er med til at skabe et tryggere arbejdsmiljø. Altså det svarer til, at du begynder at sige godmorgen, når du møder ind på arbejdspladsen om morgenen, eller beslutter dig for hver dag, du skal give en af dine kollegaer et kompliment på det, omkring deres arbejde, styrke deres faglige selvtillid. Det har ofte en effekt. Jeg synes simpelthen, at jeg har fået så meget god information for dig, Maja, at jeg tænker, at det her, det er rigeligt til mine kvinder, der lytter med. Det er ude på den anden side. Og det, jeg så godt kan lide ved det, det er netop det der med, det er lavpraktisk. Jamen lad os starte et sted, fordi vi er nødt til at italesætte noget af det her. Starte med at snakke sammen, starte med at få noget nærvær connection, inden at vi kan skrue op for seksualiteten og alle de andre ting. Så i virkeligheden, så er det, jeg hører på de her minutter, at jamen lad os begynde at vise, hvem er vi? Hvad har jeg i virkeligheden på hjertet, som jeg gerne vil fortælle dig? Så vi får skabt de her dialoger, og ud fra det også begynde at værdsætte hinanden mere. Ja, altså som en af verdens førende forskere i parforhold, han siger, John Gottman, han siger, hvis der er én ting par, de kan gøre for at ændre deres parforhold drastisk, det er faktisk, at de hver dag begynder at anerkende hinanden noget mere. Sig de ting højt, du alligevel tænker, altså de positive. Sig dem højt. Vi længes alle efter dig. I Danmark, der har vi fandme også janteloven oveni. Altså, så hvis ikke man gør andet, så sig en pæn ting til din partner hver dag. Noget din partner har gjort, du sætter pris på. Noget du er taknemmelig for. Et kompliment, noget ros. Et eller andet, du værdsætter. Bare én ting om dagen og se, hvad der sker. Det er faktisk ret nemt at gå til. Selvfølgelig er det lidt svært at huske at gøre det, men så sæt en reminder på din telefon eller et eller andet, lav et benspænd, så du husker det. Men start i det små, og så se, hvad det kan give med sig at ringe i vandet. Ja, det synes jeg bare er så godt. Jeg siger i hvert fald 1000 tak, fordi alt det bidrag her, det er jeg sikker på, at det kan inspirere de kvinder, jeg arbejder med, men måske også mange flere, som jeg ikke arbejder med. Fordi man kan sige, at det er et stort problem for kvinder i overgangsalderen. Men det er endnu værre for de kvinder, som jeg måske arbejder med, som har været ramt af livskriser. Fordi der er sådan nogle dybe og ting, vi er nødt til. Så derfor er det bare godt med de her små ting, som du anbefaler. Så jeg vil sige 1000 tak for dig, mig, og afslutte det her interview med dig. Og så lægger jeg et link herinde, hvor I også kan søge ind på Maja Wissmanns hjemmeside. Hun har bare en masse dejlige råd og masser af inspiration til, hvordan at I kan få gnisten tilbage og nærvær tilbage i parforholdet. Så tak for i dag. Tusind tak, fordi jeg måtte være med. Jeg hopper lige af her.